Danmarks Biblioteksforenings årsmøde her i Frederikshavn er rigtig godt og velforberedt i år. Der har været debat om demokratiet, om fordybelse og viden af Johannes Andersen. Vi har haft besøg af Dansk Industri, der har fortalt om, hvordan man arbejder med en interesseorganisation, og hvordan man kan støtte sine medlemmer og få fælles fodslag om det arbejde, der gøres hos os selvfølgelig blandt bibliotekerne i kommunerne, skolebibliotekerne og folkebibliotekerne. Og udover at det er debat mellem kulturpolitikere og bibliotekschefer og kulturchefer, så er det jo også leverandører, det er fest og farver, det bliver en festlig aften, og det bliver også en rigtig fin dag i morgen, når vi skal debattere Danskens digitale bibliotek. Jeg kan kun opfordre til, at endnu flere lægger vejen forbi årsmødet i 13, når der bliver en ny chance.